en af dem, der pressede sidste år op i Grønland. Desværre. Nu går du ud, trækker en drej og kommer ind over os igen. Og så skal jeg sige, at hvis planen holder, så vil han lande helikopteren her ude og vinde, så kan I se. Men skal ikke gå for tæt på, før I får et klart signal om, at nu må I gå ud til helikopteren. Det er også sådan, at når han på et tidspunkt sætter den ned, så hold på handen og briller.